Tilmeld dig vindueskolen på jvk.dk og vinde 25.000 kroner til nye vinduer. Se mere på jvk.dk, hvis du er åben for nye vinduer. Har du prøvet at spille lotto på danskespil.dk? Det er hurtigt og nemt, og du kan også spille dine lynlotto-rækker. Der er 400.000 lotto-vindere hver uge af både store og små gevinster. Så klik ind og spil med på danskespil.dk. Far, tager en af de der? Jeg napper sgu ikke. Der er rom i. Men kan du have kommet liv i dig igen? Jeg gider mig, hvor ung kan jeg ligge igen. Der må være andet end rom i de kære. Nu kan du rejse på tværs af landet for helt ned til 79 kroner. Du skal bare krydse Storebælt på vejen. Køb din billet nu på dsb.dk. DSB Orange. Kom med. Lukker vi ikke snart, lukker vi ikke snart, lukker vi ikke snart. Kom til Aftenåben torsdag fra 18 til 21. Se tilbudene i Excel-avisen eller på excelbyg.dk. Hos GF er det kunderne, der deler årets overskud på bilforsikringen. Og derfor har vi netop tilbagebetalt 130 millioner. På den måde sparer ejeren af denne Golf 647 kroner på sin i forvejen billige bilforsikring. Vil du også have en billig bilforsikring? Så tjek din pris nu på gfforsikring.dk eller ring på 70 21 80 21. GF. Forsikring med overskud. Sprød, tynd bund og de lækreste råvarer. Med restaurantet smager pizza altid som på en god italiensk restaurant. Hvor end du er, smagen fra en italiensk restaurant. Restaurantet fra Dr. Oetker. Stiga var først med ægte knækstyring. Og pludselig er det sjovt at slå græs. Prøv selv en Stiga hos din forhandler på lørdag. Se mere på stiga.dk. Her er den helt nye Auris, der netop er kommet på gaden. Den anden gode nyhed er, at du kan privatlease den. Det kan du i øvrigt også med den nye Prius. Den nye Yaris og alle de øvrige modeller, som du finder på toyota.dk. For der er en Toyota til alle. Også til dig, der vil lease privat. Do you really think it's a good idea to air your dirty laundry in front of all these people? Whoa. So what if it hurts me? What? I just wanna be happy. Desperate Housewives. I aften 20:35 på TV2.